Nu skal I høre lidt om det bestemte kendeord, samt brugen af adjektiver. Som I kan se i skemaet, så har vi jo her noget, der hedder nominativ. Nominativ, det er, når vi har grundled. Og i hankøn, der hedder det der, og i hunkøn hedder det de, og i intetkøn hedder det das, når det hele står som grundled. Hvis vi tager det som genstandsled, så kan I se, det hedder akkusativ. Og i akkusativ hedder det i hankøn den, og i hunkøn de, og i intetkøn das. Og den sidste, som vi skal kunne, det er hensynsledet, altså den med firkanten, når man hjælper nogen, gør noget for nogen. På latin, der hedder det dativ. Men bare vi kan huske det andet, så er det fint. Hankøn, dem, og i hunkøn, der, og i intetkøn, dem. Det er dem, vi skal huske. Men vi skal også have tillægsordenes endelser på. Det kan I finde i jeres paragraf 20 i jeres kompendium. Det ligger både på intra, og I har fået det i papirsudgaven. I kan se, at jeg har tilføjet her i skemaet, at når det er hankøn, så får det tilføjet tillægsordet et e, for eksempel der gute Mann. Og hvis det er i hunkøn noget feminint, die nette Frau. Og hvis det er intetkøn, så hedder det das kleine Kind, det lille barn. Så det er på den måde, at I skal tænke det på. Læg mærke til, der er 5 e'er. Jeres forældre har sikkert kendt det som kasserollebøjningen eller 5e-bøjningen. Jeg har skrevet 2 sætninger, som der lyder: den gode dreng har den blå bil, og det lille barn køber den lille kat. Jeg vil prøve at oversætte dem og se, om jeg kan få det til at lykkes. Det er ikke sikkert. Jeg prøver. Så er det en blyant. Vi kan jo se, at vi har et udsagsled. Det hedder jeg har. Man sætter bolle under har. Og hvem har? Det har den gode dreng. Det er vores grundled. Og hvad har han? Han har en eller anden ting, og i det her tilfælde en blå bil. Så det er vores genstandsled. Hvis jeg skal prøve at oversætte den, så ved vi, at dreng, det giver sig selv. Det skulle meget gerne være noget maskulint. Vi fandt ud af, at når det er noget, der står som grundled, og det er maskulint, så hedder det der, og tillægsordet skal ende på e. Altså, så siger jeg, der gute Junge har, det er tredje person ental, der er kun én dreng, og vi kan sige han om ham, så han hedder hat, eller det gør han ikke, men det hedder udsagnsledet. Den blå bil, okay, bil, det er på tysk et intetkønsord. I kan se, det står som jeres, vi har vores genstand, han har en eller anden genstand, og det er et intetkønsord, så det er noget med das. Og tillægsordet, det skal ende på e. Vi prøver så at se, om vi kan få det til at virke. Der gute Junge hat, det var intetkøn. Das og blå, det hedder blau. Men det skulle jo ende på noget. Det skulle ende på e. Blaue og auto, som er bil selvfølgelig. Nej, det var ikke godt. Det er skidesmart det her. Vi prøver igen. Auto. Sådan. Så fik vi skrevet den her sætning. Udsagsled. Det er hat. Hvem hat? Hver hat? Det har drengen selvfølgelig. Det er vores grundled. Og han har en eller anden genstand. Der er han heldig. Han har nemlig en blå bil. Eller den blå bil. Det var den. Prøv den.